06. Hej YouTube og velkommen til den her video. I dag vil vi spille noget. Vi spiller mikrobatte på Mindplex. Yeah, boy. Der skal nok komme en 9p i beskrivelsen. Og det Og- er og bil. HPSB 1913 og hvor er du nu henne, Lukas Tornbjerg? Og Lukas Jeg Tornbjerg, er som på I den kan se anden lige side, der. jeg er på den anden side. Jeg er omme på den anden side. Ja, Jeg er ved siden af Og- bil. vi vi vil bare gøre det så godt vi kan, og selvfølgelig vinder vi. Altid, vi vinder altid. All time. Oh shit, det er dumt. Jeg Åh, Lex, er det kun mig, der står alt stille? Øj! Undskyld, jeg kom til at tage fuck mig ikke til. Oh my. Juno, Lægger det nu? Jeg er et kæmpe Lex, bare. Sådan der. Lægger det nu? Væk. Nej, nu gør det ikke mere. Jeg holder lige til. Juno, vi skal ikke, vi går på, få ham ned. Han er færdig. De er færdige. Alle sammen. Grøn team, din fucking cunt. Fucking cunt. Jeg jagter en grøn team. Snap. 2v1. Kosteløb 2v1. Yes. Nej, du tog min kill. Sorry. Jeg får alligevel flere dem sådan Jeg går nok om den røde. Bag dig, Mads. Hvor? Der er en blå. Nå, Jeg kan herovre. gå nok rød. Der var en, der snider op på os. Der er grøn. Jeg gør også bare lige sådan her for at være 100% secret. Snap. Haha. Det er Juno. Oh snap. De er der. Juno, jeg går op. Ja, tak. Jeg fik en blå en. Sådan. Og som I kan se YouTube, så er det kun Det ligger mig. der. Øj, der var en bu. Så er det kun os tre, der er tilbage Og på vores hold. fight. Får du ham? Ja, så den løb. Ja, sådan I fik ham. Jeg De fik ham. røde, de står også bare deroppe, shit, så står de holy bare en budepige. Oh my god. Jeg Hallo, er det er jo farvet snart død. mod... Shit, det var dig, Mads. Jeg har det var 2 det, bil. skal vi gå derop, ligesom rød gør? Nej, det gør vi ikke. Vi skal ikke bare rig, eller det bestemmer du. Ingen prøver på at vække dem. Og der er en dude nede under lavaen, som der blokker sig nede under. Ja, det er lige meget. Hvis han bliver ved med at gøre det, så vinder han ikke. Det han gør. Nej, fordi så bygger vi os bare ovenover inde i midten. Det er lidt svært at klare. Han er væk. Ja, Eller det ved shifter jeg. Han shifter. Har du passet Jeg på? beskytter mig bag pinden. Shit. Det jeg gør, er ligesom du kan komme op. Det er sgu en epic fight herovre. Med mig. Og Jeg kommer nu i hvert fald. Jeg skyder efter mig. Det du kan komme herop nu. Snap. Kan jeg? Mads? Nej, det kan jeg Ja, ikke. så. Mads, væk, Mads. Væk. Ja, jeg skal spørge. Blokstep. Bliver mindre. Oh shit. Hvad er det Ja, godt? det er en af de sjove games. Holy shit, jeg var tæt på at dø. Fuck. Okay, jeg skal lige lidt væk derfra. Men lige om lidt, så der søger jo væk. Eller væk, hvad man nu kalder. Ja, og så går vi bare over og rigger dem, okay? Ja. Nå, kom og hjælp mig. Hvor er du, Leo? Shit. Nej, er du Jamen, gået jeg helt vil derhen, Leo? Er du sick? Jeg skød ham den ene. Og ham den anden. Han røg ned, tror jeg. Han røg ned. Ja, så er han ned. Kill ham. Du fik 2, Mads. Nakkede begge to. Ja, du nakkede 2. Okay. Så Kan er jeg der få noget kun mad en egentlig? tilbage. Ja. Hvor den grønne han er under. Men han Nej, jeg står sådan, jeg skulle til at skrive GE, så står der, you can't repeat the same message. Der. Jeg dør nok. Okay, jeg kommer. Ja, jeg nakkede ham. Der er kun en Sådan. tilbage, og det er ham der. Det er ham, Ja, der okay. står på jorden. Okay, kom. Som går jeg herhen. sagde i YouTube, så er vi bare så OP. Kom, vi bygger os herhen i midten. Det er jo nødvendigt. Sådan der. Yep. Men vi vil ikke ned og nakke ham. Men Nej, vi vinder automatisk sådan her. Shit. Fordi så bygger vi os højst op. Og så når vi falder ned, så han er den, der hurtigst falder ned til der, hvor man dør. Men så hvad det hedder, det Hvad skete der, Løve? Hey, Mads, kom herhen, sådan, så du også overlever. Jeg er fucking død. Hej, Løve. Har du blocks, Mads? Godt. Jeg er fucking død. Okay, så bare stil dig her, så stiller vi os bare oven i hinanden. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg døde bare lige pludselig. Kæmpe dum, Løve. Okay, kom herop, Mads. Jeg er spectator. Jeg ser lige, hvor han er. Der. Og så lige en højere. Jeg røg fucking ud mit net. Jeg har ikke flere blocks. Okay. Jeg røg ud, drenge. Nå. Efter så gør vi det bare. Han er lige under os, det kan jeg se på min radar. Og YouTube, så ja, vinder vi. det kan godt være, at jeg har notus til, men jeg bruger ikke alt det der forceful click aimbot, bow aimbot. Alt det der, det bruger jeg ikke. Jeg bruger kun radar, og så lidt fast break.
Okay, Mads, kommer du ind i Lidt bare midten stik, kun lidt. Kom op på den her, sådan, så det er, at vi vinder noget der. GG. Vandt Kan jeg lige godt slå dig? Nej, ikke endnu. Nej, Ikke Mads endnu? kan. Nej, vi har ikke vundet endnu. Vi vinder lige om lidt. Og så kan jeg slå dig. Nej. Nå, men YouTube, det er fordi, at jeg er lidt ny til det her. Ja, det siger du jo. Ja, jeg siger det. Okay, som I kan se, så er øen pænt lille lige nu. Ja, det siger du jo. Det er muligt. Der er en masse Første gang, hvor Mads Oj, prøver ups, det. jeg kom til at hakke din blok. Ja, det er okay. Det er første gang, hvor Mads prøver det, hvor den går helt ind. Så prøv at se, nu falder han ned. Se, nu skifter han ikke mere, nu falder han ned. Se. Og vi falder ned lige ovenover ham. Se, vi nåede lige at vinde. Shit, der er natmøder herinde. Okay, det op. Det er hans skibul. Okay, hurtigt han er til gul. Hurtigt han er til gul. I bliver nødt til at leave. Nå, Nå, okay. jeg lever, han er det ikke. Nå, han Jeg er kan det. Nej, jeg røg ned. Jeg- Men jeg er i lavaen, så jeg dør ikke. Fuck it. Kommer I spawn? I ved godt, jeg er deroppe i nu, det. Lavaen. Kommer I til spawn hurtigt? Det du falder ned. Eller det, jeg kunne bare blive deroppe. Jeg var i lavaen og mistede, og tog ikke damage. Lol. Kommer I spawn eller? Lol, hvor lang tid Ja, skal jeg er man, i spawn. hvor lang tid skal man ryge ned i det her hul? Vi Nå, gør... er du stadig inde i banen? Hvad? Nej, jeg ryger stadig ned i det der hul. What? Okay, bare lad os leave. Sådan Vi der. gør 22. Hvilken en går I ind i? Nå, 26. YouTube, det her, det var episode 1 af... 26. Mindplex. Ja, episode 1. Ja. Tak fordi I så med.